her for Avnstrup. Jeg er så totalt enig, og jeg er også så glad for, at jeg brugte min efterårsferie her. Ja, jeg elsker at vågne op til lyden af fuglene, der synger. Og en dejlig morgengymnastik. Ja, især den dejlige morgengymnastik. Så står vi op! Jeg elsker især den dejlige mad, vi altid får. Ja, og ledernes lege er det bedste. Er ikke godt god mad, unger? Ja, det er den. Kom så. Og for fanden, nu skal vi prøve noget sjovt. Rejs op. Det er derovre til det her på hovedet. Okay. Avnstrup er et virkelig fedt sted. Ja, og jeg glæder mig til at komme hjem og fortælle mine venner om det. Avnstrup. En dejlig spejdercenter. Hej, jeg hedder Mads. Du er grim, Mads. Du er grim.